Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som det er, der er Mr. Forsing, og vi skal eddermame spille noget Smite Beta. Og jeg har min sådan det her spils ekspert med, Crewstar. Hej. Goddag. Ekspert? Jamen, det, er jo det, altså, det minder jo lidt om LOL. Så det er jo sådan set, du er jo sådan set ekspert på det område. Ja, så man kan sige, at selve måden spillet fungerer på. Ja, nemlig. Så kan man sige, det er ligesom altså, LOL. Det er jo faktisk sådan LOL og Dungeon Defender samlet sammen i en. Ja, det kan man godt sige. Så det skal satme nok blive sjov. Så lad os komme i gang med at feed. Spørg over i den højre lane. Yep, så er vi klar. Og nå, jeg skal over i højre, simpelthen. Ja. Wow. Og som man kan se, så er det jo sådan set lidt ala LOL her. Der er tre lanes med towers. Er det dig, der står der? Nej, det var det ikke. Jo, det er mig. Nå. Rar. Nå. Nice. Tryk på K. Hvad, så kan man kan man lave en gennemvej her? Nej, hvor smart. Nå, det gør du ved K, eller hvad? Ja, der kan du se. Ej, hvor smart. Og jeg har sat min til at auto-købe og auto-set skills. Så jeg skal, for at købe, så skal jeg bare løbe tilbage til spawn, faktisk. Ja, jeg tror også, det er det smarteste, når man ikke har prøvet det før, sådan rigtigt. Ja, nemlig. Kæft, hvor kan jeg bare spawn-klik her. Men det er bare også langsomt, når man skyder, kan jeg se. Det var det. Jo, der er også en rar derovre. Det er der. Så gælder det om at ramme jo. Sådan der. Wow, det gjorde ondt det der. Han er da lidt af en tank i ham der. Ja. Så, hæmmede vi sgu op der. Your metal tower, what the fuck, kan de ikke finde ud af det, eller hvad? Tror nok, det er sådan noget healing noget. Ja. Eller hvad? Det, jeg synes, at de får liv i hvert fald. Wow, jeg lækker lidt. Fuck, man, det gør ned det der. Wow, stun! Wow! Jeg har ikke meget liv der. Lad os se, hvad er det sidste jeg kan her? Solar Blessing. Nå, nu kan jeg heal. Ej, au! Au, au! alt for tæt på. Nå, det er fordi jeg ikke har noget mana. Ja, jeg tror man skal tilbage, ligesom i League of Legends. Fuck, mand. Kan bare ikke ramme. Kæft, han har ikke meget liv. Nej. Men jeg har bare ikke noget mana til at gøre det af med ham. Kan få en langsom til at skyde ham her. Men jeg tror det er noget der kommer med items, så kan han auto-attack hurtigere. Ja. Vi skal passe på der fra siden af, for vi kan se at vi mangler der ham rar der. Ja. Sådan der. Og der kommer han. Ja. Ja da, sådan. Jeg fik sgu en, du. Fik du ham? Ja, jeg gjorde sgu da så. Nice. Fuck, hvor nice. Mega nice. Artemis. Satan, mand. Jo, lige dodge den der. Jamen, det gør jeg også. Det er så stille. Ja. Godt være, man snart skulle tilbage og købe.
synes lige, jeg mangler det sidste for at få ham rar der. Men det kan være, at du vil afsted først, så må jeg jo trække mig det tilbage. Det kan jeg godt. Ja. Så kan jeg lige heal. Wow. Så kan jeg lige heal, hvis jeg står inde det her. Jep, sådan der. Nice. Så smutter jeg lidt tilbage. Jeg skal bare på spåren ikke komme bagfra. Det tror jeg godt, han kan finde på. Han er jo sådan en tank. Nå ja, derfra. Hvordan ser det ud med slays og alt det der? Wow. Mr. Fawzing har et kill. Okay, nice. Jeg tror, det så der ud, som om vi i hvert fald førte. Jeg prøver lige at komme herude på siden af. Ja, og jeg er ved at få ham nu. Jo, oh, han kommer om bagved, Det gør han sgu også. Nu dør jeg sgu. Ej, og rar, han var så tæt på at dø, mand. Det drømmer du ikke om. Ej, hvorfor har jeg ikke nogen abilities, mand? Eller noget mana, for den sags skyld. Han smutter hjem med ham. Hvor mange penge har jeg? 1400. Jamen, så kan jeg ikke rigtig købe noget. Kunne du købe noget sådan rigtigt? Nej, jeg fik op på det boots og sådan. Nå, kom! Skal vi spørge ikke så meget liv? Nej, det har jeg sgu da heller ikke. Jeg tror lige, jeg hopper hjem af, eller et eller andet. Måske. Eller skulle vi lige have ham der? Your left tower is under attack. Jeg hopper lige hjem, Krusten. Ja, bare i orden. Gå lige tilbage her, sådan der. Inden for tower. Er det så heroppe, eller hvad? Healing potion har den købt til mig. Okay. Og en warrior, altså nogle boots. Nice. Vi mangler nogen her. Mangler begge to, kan jeg se. Nå. Nå, jeg kommer tilbage nu. Ja, så går jeg lige. Åh, jeg går sgu den forkerte vej, mand. What the fuck? Flot, Mr. Fawzing. Så tager vi lige en lille genvej her. Her har vi tower. Hvordan er der en eller anden? Der er et eller andet, man kan trykke, hvor man så informerer om, at der mangler nogen. Nå, jeg ved ikke lige helt, hvordan det fungerer. Bare have nogle penge nu. En ally has been slain allerede, mand. Hold da op. De giver den gas nu. Ja, det gør de da. Jeg er lige på vej over for at hjælpe lidt herovre. Pis! Ej, nu dør jeg sgu Kali der. Det er satme ikke for sjov det her. Nej, hvor jeg dør. Shit! Nå, hun kom lige og nakke dig, eller hvad? Ja, det gjorde hun sgu. Nej, jeg tror ikke, det ender med, at vi vinder i hvert fald. Men Nej, vi har nogle gode kills. Altså, vi har flere kills, end de har. Har vi det? Ja, det har vi sgu. Nå. Jeg tror sgu ikke, det er nogen kendt. Jeg er sgu høre. Okay. Ej, de har tre kendt. Nej, jo, de har. Ved ikke, hvordan det fungerer, det her. Kæft, de er sgu da tæt på vores tower nu. What the fuck? Eller blive bag minions her. Hey, jeg skulle da... Hvorfor? Oh.
Jeg tåger rundt. Og hende der Kali, hun er næsten død. Og fik vi sgu en. Ja, og Kali der, hun er næsten død, ja. Det er ham her Ymir også. Hvor fanden er han henne? Jeg fik ham. Men han rendte rundt herude. I siden herude. Nå. Nå, vi får lige lidt heal. Hvis du bliver inde nice. For os. Level 9, sådan. Han står herude nu. Gør han det? Ja, han gør så. Men skal vi ind og jage ham, eller hvad? Og der stod Pas nogen... på dig. Ja, jeg går op. Er han stadigvæk derinde, eller? Nej, han er løbet ud igen. Kommer de fandme igen. Kali der, fy for satan. Der han var er han. Stadigvæk derude. Pas på, pas på. Kali, hun... Nej, jeg tog ham lige. Nå, nice. Skal vi bare pusse, eller hvad? Ja, kan vi næsten lige så godt. Vi ser, om der Ymir, han kommer igen. Så det kan være, at vi skal passe på en der Kale, hun ikke lige kommer herinde fra. Lad os finde det ultimate der. Jeg hopper lige tilbage. Vi skal se, hvor man kan se, hvor nu mange kom de sgu penge. Igen. Wow, jeg dør nu. Satan, ej! Wow, det var close. Han lå derind. Fuck. Nå, jeg tror lige, jeg bliver nødt til at gå hjem, måske, eller hvad? Ja, det er nok en god idé. Nu kommer Hades, han kommer herover. Hvor er jeg herover? Healing potion har jeg fået. Og så nogle gloves, nice. Ej. Vi fører på kills. Jeg ved så ikke lige med tower. Ej, hvordan kunne han overleve det der? Det er fordi jeg ikke var der, tror jeg. Åh, oh, jeg nice, fik du en. Fik ham. Nice. Nice. Kræfter med ham bare på tower nu. Wow, tager på mig.
Pas på. Åh, han er næsten død. Ja, jeg så det godt. Ah. Ej, jeg er fandme tæt på. Jeg er fandme tæt på. Nå, vi fik tower. Ja. Det er godt. Det er en god ting. Ah, ham Wukong der, der var fandme nede. Ja, Sun Wukong. Og nu kommer de lidt flere. Jeg tror, vi skal væk nu. Jeg tror godt, vi kan tage dem, tror du ikke? Det ved jeg ikke, det er jo det, om der er flere inde i. Kommer de sgu. Ej, hvad? Og lige noget ulti der. Ja. Nå. Hmm. Ej, nederen. Jeg tror lige, jeg skal læse den der igen. De lavede sgu god damage. Nå, men vi har da også mistet en, eller hvad? Vi har kun, er vi ikke kun fire? Eller, nå, nej, det er mig, der mangler der. Okay, fair nok. Hvad, hvor lang tid er der til spawn? Ting. Nå, der. Det er ikke, jeg er lige spawnet. Nå, jeg er også lige spawnet. Purchased healing potion og devourer gloves. Hvorfor skal jeg have de gloves to gange? Det er noget underligt noget. Det er fordi den opgraderer dem. De kan opgraderes. Nå, okay, fair nok. Der er sådan der er sådan nogle grønne. Åh, de skulle da på vores tower, eller? Ja, de vil gerne have fat i det i hvert fald. Sådan nej, der. Fik lige en mere. Fandme om jeg ikke gjorde det. Det er nice det spil her. Ja, det er sgu meget sjovt, synes jeg. Jamen det er sådan lidt anderledes også, fordi det er sådan, at du ikke har den der symmetriske view, ligesom i LoL for eksempel. Det kan være, at vi skal lige over og hjælpe herovre i midten. Jo, det kan vi godt. Hvordan fanden er det, at man kommer derover? Det er bare at gå. Jamen det, jeg synes, det er lidt tåget herude. Det er det også. Jeg tror også, det er meningen. Der er kun minions her. Men hvad, man har kun de her fire spells, eller hvad? Ja, det tror jeg. Bare ned med lortet. Og der. Jeg er ved at tage det sidste midt-tower. Ej, jeg når det ikke. Okay, der kom der lige nogen, der gankede mig. Nå, hvad så? I ude på vores lane, eller hvad? Nej, jeg var helt over i den venstre lane, for at hjælpe ham right. Derovre. Fuck! Piss! Møj! Var du i gang med at tage midten, eller hvad? Ja, jeg var sgu da så. Den er næsten død. Ja, det kan jeg godt se. Hvornår står der, hvornår man lever op igen? Og jeg dør nu. Jamen, der tror jeg ikke, det står nogen steder. Nå. Tag ham for satan. Pis, de fik den fandme. Og Ymir, han kom bagfra. Nå, det gør han sgu også.
Nice. Så det kræfter man bare fremad. Jeg skal ikke bare push. Men det er også det. Den er nice, den der ild der. Ja, den er mega nice. Skader også af helvede. Ja, de er altså helt nede. Så hvad fanden de laver folk? Godt, de er fandme på Phoenix dernede. Nå, så går vi derned. Bliver næsten nødt til i hvert fald. Det er satme ikke for sjov der. Det er sgu ikke. Hvor fanden er de løbet hen? Nå, de løb videre igen. Men vi er jo kraftedeme tæt på at have deres tower ned jo, i midten. Ja. Hvad fanden det der er der? Nu er de i midten også. Ja, der er hende, der er Kali. Ja. Hun er satme ikke for sjov. Ej, hvor skadet hun bare latterlig meget. Okay, vi fik hende. Ja, kæft, hun skader meget, men... Jamen, det er helt vildt. Jo, jeg har fundet, hvor min respawn er henne. Det er, du ved, nede i den der actionbar, man har. Nå, der ja. Står det lige ved siden af din første spil. Okay, vi skal til højre bane. Jamen, jeg er død lige vi nu. Vi har mistet alt der, mand. What? Så løb han derind nu. Nej, han løb fanden, ned. Han er level 18, ham der. Jeg er level 15, tror jeg. Jamen, jeg er level 13. Hvad sker jeg? Tror måske, jeg skal blive lidt mere i lanes. Ja, det var det. Vi har mistet hele venstre side. Jeg ved ikke lige, hvad fald de går og laver. I hvert fald ikke dagens gode gerning. Nej, det er I. Skal vi bare pusse, eller hvad? Ja, de kommer nok over lige om lidt, men... Så nakker vi dem bare. Hvor fanden kommer der tre af de der børger der? Jeg ved det ikke. Don't go alone. Det gør vi da heller ikke. Nå, nu kommer han. Ja, jeg tror ikke kun det er ham. Nej, det er en level 1'er. Jeg kunne løbe lidt om den. Dammit. Sådan. Level 16. Jeg kan godt forestille mig, at de kom herover. Man kan ikke se dem nogen steder. Og nu skal vi bare lige have dem her. Ja, de kommer der, de kommer der. Ej, det skader så sygt meget, mand. Double kill, mand. What? Det er åndssvagt, hvor meget hun skadede hende der, Kali. Ja, det er helt øl. Og de spiller endda... Hvad spiller de? 4 mod... 4 mod 5? Ja. Jeg ved ikke lige, om de spiller 4 mod 5, eller hvad de gør. Men vi kan jo se, at vi har mistet alle vores tårn. Vi er bagud på tårn, men jeg tror, vi er foran på kills. Ja, 19-12. Mm. Og hende der, Kali, hun var der. Vi mangler da også en på vores hold, ifølge min i hvert fald. Jeg ved ikke, om det er bare en fejl, eller hvad det er. Altså på min, der mangler jeg op i den der til venstre. Så jeg har 4. Nå. Nå, vi mister vist Nexus nu, ser det ud til. Altså det der træls, men ikke, hvor er du kan se hen, at du, hvornår du respawner? Det var nede ved B1's ikon, der nede i Når respawner 2, ja okay, fair nok. Hvordan der?
Nice. Du skal ikke komme lige med Ultimate. Nice. Men Han var ved at Ultimate, det er teleport. 4'eren, eller hvad? Ja, han var ved at teleport tilbage. Nice. Lad os push her. Ja. Så løber vi satme. Jo, vi skal ind og have nogle af de boss herinde i jungle også. Skal vi gøre det? Så tror jeg, man kan holde sig lidt mere og sådan noget. Alt sådan noget lækkert. Alt sådan noget lækkert. Alt muligt lækkert. Så fik vi sgu den op i midten. Nice. Vi fik sgu da en buff der. Noget beskyttelse eller et eller andet. Ja, jeg tror, du fik den. Sæt, er de alle sammen døde nu? Du kunne også stå igen. Level 17. Ja, det er blevet level 16. Det er også nice, man kan se på kortet eller på minimap, hvad, hvor meget tower de kan holde til indtaget. Ja. Sådan. Og det døde han næsten af mig. Pas på. Og nu kommer Wukong der. Ej, jeg sidder fast. Sådan. That's how we do it. Kommer Wukong og slår mig ihjel på den mest onde måde, du. Jeg prøver at hjælpe. Ej, jeg døde der. Hvad sker ej der for, at jeg også bare bliver rykket med ind i det der? Ja, det er helt vildt. Men vi fik, vi fik tower. Den der Wukong, han er også bare sindssyg. Ja. Han kan sådan hoppe hen til en, så bliver man bare revet fuldstændig i stykker. Det er det, man skal bare holde sig afstand, men ja, det er fandme svært. Ja, Men jeg kan godt lide at spille hende her Artemis her. Jeg tror, at hun er sådan lidt eller en as fra LoL af. Ja. Det er mega nice. Lad os prøve at kigge på hendes skills. Hvordan har den bygget det op? Nå, okay. Tweak. Ah. Det er den der. Ja, okay. Nå, her er min stats simpelthen. Attack speed. Okay. Og 10 sekunder. Yay. Men vi skal sgu på deres, vi skal på deres Phoenix nu. Nå, wow. Ja, de kommer derover. Jeg respawner nu. Jeg er også lige respawner. Den der Kale, hun står om bagved dem. Skal det være, vi kan få fat i dem? Dammit, jeg ramte ikke en ulti. Der er Kali der. Det skal jeg lige love for. Fik hende der næsten der. Det er ikke nu, du skal lægge dig. Jeg fik ham. Nå. No. Hey, vi fik ham der. Så vi også lige tage ham. Det var det, jeg tænkte. Kan du ikke lige tage hende her? Ah! Jeg kan ikke, jeg sidder fast. Nå. No. Der. Jeg fik ham. Ja, jeg og nu kommer der en bagfra, eller hvad? Og han er kun level 13. Jamen han slår heller ikke så hårdt. Ja, du kommer Wukong, så er jeg død! Hvad skal jeg lige love for? Ja.
Hold da kæft. Satan. Men jeg fik sgu lige en 3 kills der, eller et eller andet. Ja, det var meget nice. Hvor mange kills har du? Jeg har 8-5-2 nu. Hold da kæft, man. Jeg døde 6 deres, gange. Deres Wukong har 10-3. Men jeg har 8 assist. Er den, der har flest assist på holdet. Hold da kæft. Men det er jo ligesom i LoL, så jo. Jeg plejer også bare at have flest kills. Ja, det er jo det. Kan man ikke zoome? Jo, det kan man godt. Kan man zoome ind og ud? Ja, det kan man. Ja, lige sådan tak. Og der er Wukongsko. Så, det vil lige respawne. Ja. 20 sekunder. Det er helt vildt, så lang tid man skal være død der. Nå, hvor løber vi hen? Jeg er i midten lige nu sammen med ham, der er Hades. Okay. Jo, bagfra. Kommer nu. Dammit, det er så svært at ramme med den der. Ej! Så firer han mig lige ind i dem, og så dør jeg. Hold kæft, hvor er det latterligt, mand. Så kan jeg få lov til at sidde her i 85 sekunder. Nej! Oh my fucking god. Nej, så tager han ikke skade, fordi at han... Og så stunner han, og så er du død. Han tager ikke skade, fordi han hoppede hen til mig. Selvom den der stråle, den altså er helt ja. Op fra himlen og så ned til jorden. Jamen, han er sgu ikke særlig god, synes jeg. Nej. Ja, han er, altså, jeg tror, han er fin nok. Han er bare lidt for svær at ramme med. Ja. Okay. Fordi at både hans nummer 1 ability, den skal du sådan sigte, og den kommer sådan kørende langsomt. Den er helt vildt let at dodge. Og hans ulti, der skal du også sådan vide, hvor de skal stå hen, når den rammer af. Fordi den tager lige sådan 2 sekunder, før at den popper frem. Så det er sådan lidt... Lidt svært at ramme med. Vi har left Phoenix. Ja. Jeg tror sgu det er en loser det her. Og nu tager han også højere derovre. Og jeg sidder her 20 sekunder og kan ikke gøre en skid. Jamen det samme her. Ej, hvor det ringe. Ja, yeah. Come on. Tak. Hold da op, de går nok den. Altså, de fik den der Phoenix der. Gjorde de det? Så får de super minions derovre, eller hvad det hedder. Flaming minions. Jamen lige nu, jeg hakker så meget, jeg kan slet ikke. Kom over til jer nu. Kæft, ham der Wukong der, han gav mig bare mega mange høvl, jeg kunne ikke gøre noget som helst. Kræfter med dem fremad. Og nu kommer de der flaming minions, det bliver satme sjov.
Han har ikke mana, eller hvad? Jeg kan godt lide, sådan level 9, hun går på dig, der er level 20. Ja. Ja, hvorfor ikke? Hvor kommer han, hvor kommer han? Han er bare ligeglad. Jamen, se der! Det er så latterligt! At han kan gøre det der, som Melee. Ja. Jeg kan heller ikke ramme ham som rar, fordi han bevæger sig så meget, som han gør. Ja, så det er ikke til at ramme ham overhovedet. Noget mana er jo for helvede. Jo, bagfra. Sådan der. Og så kommer den der level 9 der. Stil dig, Finn. Nå, er det den der gris der, der gjorde det der? Ja. Sådan der. Kræfter man på det tower der. Ah, for helvede. Kom nu, minions. Åh, nu kommer Wukong. Ja. Og nu dør vi. Ja, så prøver han ulti. Kæft, mand. Han smadrer bare alle sammen. Ja, man kan bare holde til alt, han kan. Nå, no, Riot Phoenix has been destroyed. Jeg tror vi taber nu. Men det skulle godt spil. Ja, det er meget sjovt. Jeg synes bare, det er ekstremt ubalanceret, sådan hvad alle lige kan se. Ja, men altså, det er jo også i beta, altså. De kan jo nå at lave det om tusind gange endnu. Men det er da i hvert fald noget, jeg vil prøve at lege mere med, i hvert fald. Det er helt sikkert. Men jeg tror også, at jeg vil prøve det lidt mere, men jeg er stadig lidt skeptisk over for det. Ja. Men jeg kan godt lide men det her med, også... at... Jeg kan godt lide den måde, man spiller det på. Faktisk, sådan, ja. At det er sådan en first person ting, næsten. Jeg synes bare, det er lidt forvirrende at spille. Ja. Fordi jeg synes, den måde kortet fungerer på og sådan noget, det synes ikke, det fungerer særlig godt. Nej. Men altså, når jeg kommer hjem til min rigtige computer, så skal jeg også prøve det, hvor jeg sådan har fuld grafik på. Fordi lige nu der ligner det sådan gammelt spil. Ja, nej, jeg har godt nok sat det i medium, men det er fordi, jeg optager. Men ja, det skal i hvert fald have en chance med, det er helt sikkert. Men hvis det er sådan, I kan lide det her gameplay, så skriv det ned i kommentarboksen, og så kan det være, at jeg vil lave noget mere af det. Hvem ved? Hold da kæft. Jeg har ikke engang tabt endnu. Wow! Wow, der blev jeg lige sendt udenfor. Hvad sker der for det? Så havde jeg det færdigt med ham for satan. Skal vi lige have et sidste push, eller hvad? Ja, det synes jeg næsten. Har vi nogle minions med os? Det har vi vist ikke endnu. Your Guardian is under attack. Ja, nu tager de ham. Ja, det er bare minions, jo. Nå. Jeg ved ikke, hvor meget de skader.
Pas på ham, Phoenixen her, han laver vist god damage. Og nu kommer Wukong til os alle sammen. Ja. Og på ham, på ham, på ham, han er vist ved at dø der. Ja, vi fik ham også. Kræfter med ham bare frem. Nu har vi jo Super Minion. Ja. Bare på ham der magnatur der. Fedt. Tag ham nu for satan! Sådan der. Når man dør, så er der næsten 100 sekunders spawn-tid på. Det er fucked up. Lige tænk sig om, inden man dør. Jamen det er... Så rar der. Men ham der hades der vi spiller med, han har da sådan lidt idé om hvad han laver. Ja det har han, han har fandme mange kills. Jeg tror også det er noget at gøre med at man lige skal ind i spillet først. Jamen det er jo det. Det er det samme når man lige starter med LOL, så er det fandme så forvirrende. Det er det fandme. Nu får han tæsk af Phoenix. Ja. Ej, han fik næsten der så meget. Så tager jeg den bare. Nu kommer Wukong så og slagter mig mega meget. Men hvad fanden, et kill for et kill. Vores Nexus er næsten død. Det er jo det. Nå, 85 sekunder. Minitower low HP, ja. Jeg kan godt vide, hvordan man kommer tilbage til at se. Altså jeg savner lidt, at man kan gå tilbage og se i basen, hvor meget de har taget vores... Jamen, han dør nu. Nå, okay. Ja. Good game. Det var sgu, det var sgu rimelig sjovt. Selvom at det var en defeat, men hvad fanden. Det var første gang, jo, så men det hedder tak fordi I så med, og indtil næste gang. Hej.